Anette. Hej Christina. Se, vi har længe ville lave den her video, men nu gør vi det. Nu gør vi det. Ja, du står der med tre skørter. Det gør jeg. Det er de tre skørter, vi fører her hos os. Det er det. Og så kan vi lige komme nærmere ind på det. Det første skørt, du har der, hvad hedder det? Jamen, det er vores, det er, vi kalder et engangsskørt. Standardskørt. Et standardskørt, ja. Ja. Det er det lille skørt. Prøv lige at lægge de andre, så vi kan se, hvordan det ser ud. Det er simpelthen det lille skørt. Der er, hvor mange der er tyld? Der er en, to blad og så et underskørt. Og så et underskørt. Ja. Hvornår skal man købe det, eller hvem skal købe det? Jamen, det er til kjoler, der ikke skal have så meget fyld. Ja. Og så er det til for eksempel vores for sjov julekjoler, hvis du ikke bruger skørt til hverdag. Ja. Og så anbefaler vi det heller ikke til kvinder over størrelse 46. Nej, det gør vi ikke, nej. Nej, fordi det er one size fits all, ja. Og det er en lille størrelse. Det er det. Ja. Så, og tylden, den er ikke blød. Nej, den er stiv. Den er stiv. Men, men altså, den gør det, den skal, og det er et udmærket skørt, hvis du skal ud og have en sjov aften i byen, og det er en gang skruet skørt, eller bare en gang imellem, ikke? Ja, så lad os kigge på det næste. Det fås jo i mange farver og koster 250 kroner, det der. Skørtet der, det er vores luksusskørt. Ja. Det fås i tre størrelser og i tre farver, hvid, sort og rød. Ja. Og en længde. Og en længde, ja. Ja, og det passer under de almindelige svingkjoler. Ja, det gør det. Hvem skal købe det skørt? Jamen, det er til dem, der ikke vil have sindssygt meget fylde igen. Ja. Men til dem, der bruger det lidt mere end en gang. Ja. Ja. Til dem, der gerne vil have lidt mere kvalitet. Ja. Skal vi kigge på, hvor mange lag er der? Jamen, der er et lag tynd og et underskørt. Ja. Ja. Men det giver mere fylde end det første, og tylden er blødere. Ja. Tylden er sådan helt fin og blød, og så har det sådan en rigtig fin kant hernede. Det er det, der hedder brudetyld, ikke? Ja. Ja, og så er der en dejlig kant op her i linjen. Ja. Og igen, den har tre løbebaner. Ja. Det vil sige, at du kan justere den i længden. Mm. Ja. Og et rigtig fint skørt, hvis man er til ikke så meget fylde. Ja. Også til pluspigerne. Også tre til størrelser. Ja. Ja. Et godt fint skørt. Ja. Så har vi... Det koster 2,99, bare lige for... Ja. Så har vi deluxen. Ja. Og det er til dem, der går med skørt til hverdag. Og ofte. Ofte. Eller vil have noget lækkert. Han er noget rigtig lækkert, det er deluxen. Ja. Og den har meget fylde. Ja. Og fås i to længder. Ja. Og i tre størrelser. Ja. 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 Og i mange farver. Og i mange farver. Ja. Ja, der er en, to. Kan du finde det? Ja, tre. Tre. Jeg tror, det er tre lag. Tre lag? Ja. Ja. Tre lag skørt. Den har ikke noget underskørt. Nej. Til gengæld er det en blød, lækker tyld. Det vil sige, at den er gennemsigtig. Ja. Mm. Ja. Til gengæld er den virkelig lækker og blød. Ja. Giver god luft i fylde. Ja. Og den har også løbebanerne, ikke også? Den har også løbebanerne, ja. Ja. Og ydermere så har den elastik, man kan tage ud og justere størrelsen. Ja. Der er ligesom sådan et hul ind, så man kan... Det er en hulelastik, ligesom der er i børnetøj. Så du kan justere det efter størrelsen. Den fås i tre størrelser og koster 3,75. Ja. Ja. Og mange farver. Og i mange farver. Det skørt, du har der, det er det lange, og det er det, der passer ind under de fleste svingkjoler. Yes. Når man nu har svingkjole på, hvor meget skal man så kunne se af det der skørt der? Det er meget forskelligt. Ja. Altså temperamentsmæssigt. Hvad vil du sige, det er der eksperten? Ja, men der er to måder, du kan bære det på. Du kan bære det på den måde, så du kan se den her fine lille kant her. Ja. Eller du kan bære det helt op under, så du ikke kan se skørtet. Ja. Vi kan bedst lide, så man lige kan ende det. Jeg kan. Det afhænger meget af, hvilket humør jeg er i, og, ja. Og hvordan kjolen er udformet. Om det klæder det eller ej, ikke også? Så, så har vi så Lykke, vores anden ansat. Der skal du slet ikke kunne se skørtet, sådan er det bare. Så det er et spørgsmål om temperament, okay. Og hvad du kan lide, og hvad kjolen kan bære. Ja.
Nå, men i hvert fald så fik vi set lidt på skørterne. Tak for det, Annette. Altså lidt.